Ja, så i dag der vil vi forklare lidt om lineære funktioner. Og en lineær funktion, den har altid formen y er lige med ax plus b, og imellem a og x der er altid gange. Det skal man lige huske. Og når man ser på den, så ser den lidt sjov ud. Men det er fordi a det er lige med hældningen, altså hvor meget den enten stiger eller falder. B det er så skæringen af y-akslen, altså hvor de to linjer de krydses. Så har vi også to variabler. Vi har x, og det er så den uafhængige. Den er ligesom bare sig selv, hvor variablen y den er afhængig, altså den ændrer sig an på hvad x er. Lineære funktioner kan også bruges til sådan at vise sammenhæng i vores hverdag, f.eks. pris og antal varer. Og hvis vi lige tager et eksempel, så vi har bare taget y er lige med 2x plus 3, og der kan vi ligesom se, at den skærer ved 3, og så hvis vi så går 1 ud og 2 op, fordi ligesom 2, vi skal 1 ud og 2 op, og hvis vi bare fortsætter, så kan vi så lave en streg igennem, og så er den ret vinklet, fordi det er den altid. Vi så finde stigningstallet, og det gør vi ved hjælp af run og rise. Eller rise and run, det er jo lidt det samme. Hvor vi så starter med at sige 0 minus promillen, der går i seng, og så 7 timer efter minus 0. Hvilket jo giver 1,08 og så over 7,5. Det giver altså minus 1,44. Jeg har Gunnars Guns, og opgaven lyder på: virksomheden Gunnars Guns sætter jagtgevær i et bestemt år, hvor omsætningen 520.000 kroner. 8 år senere var omsætningen steget til 760.000 kroner. Den første opgave i opgaven den lyder på, at man skal lave en funktion, der beskriver den vækst, som virksomheden har. Det første, man gør, det er, at man tager de to tal, vi får at vide. Jeg kan lige skubbe dem op her, så vi får 760.000. Og så trækker vi det fra den oprindelige omsætning, de havde. Så finder vi ud af, hvad forskellen er på de 8 år. Så det er så 520.000 kroner. Hvis vi trækker dem fra hinanden, så får vi 240.000. Kroner. Så på de 8 år, der har de øget deres omsætning med 240.000 kroner. Det som vi så gør, det er for at finde ud af, for at finde funktionen, så skal vi finde ud af, hvad det er, de tjener hvert år. Så det vi gør, det er, at vi tager det tal, 240.000 kroner, og så dividerer vi det med de 8 år, der er gået. Så ser vi, at det giver 30.000. Det var nok den. Prøv lige igen. 30.000 kroner. Så hvert år, der er gået fra, at de havde en omsætning på 520.000 kroner, der har de hvert år har de øget deres omsætning med 30.000 kroner. Det kan vi bruge til at lave en funktion, fordi vi har jo allerede vores y-værdi. Det er jo bare det, vi starter. Det er jo vores år 0. Så vores x-værdi, det er den, vi har fundet her. Det er, hvor meget den bliver steget for hver gang, vi går, altså en gang ud på x-aksen. Så vores funktion, så lige stiller det derovre, det er lige, hvad der er sket der. Så vi skriver vores funktion som y lige med 30.000 x plus 520.000. Det der, det er vores funktionsforskrift, og det er den vækst, som Gunnars Guns de har. Der er der også en anden måde at finde den her funktion, som vi skal bruge til at finde ud af deres omsætning. Det man kan gøre i stedet for det, jeg har gjort heroppe, det er, at man kan bruge en forskrift for at finde ud af, hvad A-værdien
vil være i den her funktion. Vi ved allerede på forhånd, hvad b-værdien er, fordi vi starter jo bare fra det år, som de har deres start fra. Så vi ved, at de starter med at have 520.000. Det er jo så bare vores år 0. Men vi skal finde a-værdien for at finde ud af, hvor meget den stiger med. Derfor så skal vi bruge, så kan man bruge enten det, jeg gjorde før, eller den her formular her. Den lyder på, at y2 minus y1 divideret med x1 minus x2 minus x1, det er lige med vores a-værdi. Det, som jeg har gjort, det er, at jeg bare har valgt 2 fuldstændig tilfældige punkter. Så jeg har taget, altså bare den første egentlig her, 0,520.000. Det er vores første punkt, altså vores x1 og y1. Og så har jeg et andet punkt her, 4,640.000. Det er vores x2 og y2. Det, som jeg har gjort her, det er, at jeg bare har taget den her, så har jeg bare plukket den ind. Så vi har her, det er vores y2 og vores y1. Hvis man trækker dem her fra hinanden, så får vi 120.000. Og hvis man trækker den her fra hinanden, så er det selvfølgelig 4. Ikke? Det, som vi så gør, det er, at vi får de her 2, og så trækker vi dem fra hinanden. Så vi siger, dem her trækker fra hinanden. Det giver så 30.000. Som er det samme, som vi fandt her. Så det er bare 2 måder, hvordan man kan finde vores a-værdi på. Hernede, der bruger vi en formular, altså en formel til at finde ud af det. Hvis vi lige går lidt op, og herop, der trækker vi dem bare fra hinanden og delte dem ud på de forskellige år. Men med de her 2 metoder kommer vi sammen med det samme resultat for det samme år, altså den samme a-værdi. Opgave 2, den lyder på: brug funktionen, du netop har fundet, til at give et bud på, hvad omsætningen vil være efter 10 år. Det, som man kan gøre, det er, at man for eksempel kunne putte den her funktion, vi lige har fundet, og putte den ind i GeoGebra, og så få den til at lave linjen, og så bare gå 2 frem på y-aksen, x-aksen, og så kunne man selvfølgelig bare se. Men hvis man nu bare skulle finde ud af det ved at bruge den her, så tager vi vores pris, deres omsætning efter 8 år. Kan vi bare bruge den igen. Ja, det var efter 8 år. Så for at vi kommer op på de 10, så mangler vi kun 2 år. Vi ved, at efter 1 år, der tjener de altså 30.000 kroner. Det stiger de deres omsætning med. Så vi kunne bare gøre sådan her. 30. Men det er der fucking tasseller. 30.000 gange 2. Her der var vi finde ud af, hvad det var, de havde deres omsætning efter 10 år. Det er det efter 8. Det er det efter hvert år, der går. Og det er jo så bare 2 år, der går. Så efter det her, det vil så være 820.000 kroner. Nej. 1000 kroner. Så det er opgave 2. Den sidste opgave, den lyder på, at man skal vurdere, om den her graf, den er præcis til den funktion, som vi har fundet i den forrige opgave. Det, som jeg har gjort her, det er, at jeg egentlig bare har talt mig op. Og ja, den starter ved 52.000. Så den starter rigtigt her på y-aksen. For at finde ud af, om den har den rigtige stigning, så det, som jeg egentlig bare har tænkt mig at gøre, det er, at jeg vil finde det næste punkt, hvor det er, at den skærer et sted, altså et sted, hvor de møder hinanden, altså et kryds her i midten, fordi hvis det er en halv her i midten, så vil det være lidt svært at regne med. Og jeg kan se, at her, der skærer den præcis i de her tern, og det er så 2 frem på x-aksen. Og så kan jeg egentlig bare tælle op her, så jeg ved, at jeg har 52, 54, 56, 58.000 heroppe.
Det har jeg talt mig frem til. Det, som vi selvfølgelig kan gøre for at dobbelttjekke det, det er, at vi kan bruge de informationer, vi har fået herfra, for at hjælpe os til at finde ud af, om det er overhovedet rigtigt. Så hvis vi sætter det her tal, det kan vi selvfølgelig bare prøve at plus 60.000 til. Det, som jeg tænker derfra, det er, at jeg har taget de 30.000, jeg skal stige med for hvert år. Det er så 2 år. Så det er så 2 gange 30.000, 60.000. Oven i det her, det må jo så give 58.000. Så det her plus 30, hvis vi lægger sådan her, 1000 gange 2. Så 60.000 plus det der. 58.000. Når vi har fundet ud af, at det passer på den her led, hvis vi lige viser det der ud, så det ikke er i vejen. Er ikke med det? Når jeg ved, at det passer her, så ved jeg, at det vil passe lige meget, hvor jeg går hen. Så kan jeg bare gange op med de 30.000, der så vil komme hen på grafen. Så derfor så vurderer jeg, at den her funktion her, den er præcis til den omsætning, som Gunnar & Guns de har.